Hejsa, vi er Steve og Herobrine. Okay. Ikke? Ja. Men hvad skal vi lave? Vi skal være i vores hule. Ja, okay. Nå, nu vil vi vise vores hule. Skal vi vise med starte med labat? Ja, det skal vi. Kom. Ja, ind i labarummet. Er der ikke bare meget? Ja, der må børn ikke hoppe ind. Nej, det er kun os. Ja. Vi svømmer nogle gange derinde. Ja, der er meget farligt derinde. Det er der. Her der har vi alle vores arbejdsbord. Ja. Der er rigtig mange, ikke? Ja, og så her på vores mega lange trappe. Vi har sådan lidt, hul op. Man kan flyve op. Ja, hvis man kunne, hvis man var ikke kreativ. Vi skal lave en stige. Ja. Den er virkelig vildt. Ja, god idé. Nej, vi skal lave en stige. Ui! Ja. Skriv. Det var bare lige en eller anden, vi skulle bare lige tale med. Yeah. Ja, vi skulle tale med en, vi ikke kender. Ja. Vi kender hende overhovedet ikke. Mm. Og ja. Er især overhovedet ikke min lille søster. Hvad pokker? Ja, hvad så? Flød lige deres liv. Ja. Whoop. Okay. Her der har vi skal vi ikke lige starte forfra? Vi starter lige forfra og siger hey dudes. Vi starter lige forfra, Ole. Nå, hvor er du henne? Jeg finder lige... Ja, oppe ved trappen. Vi ses lige om lidt, når jeg har fundet Herobrine. Har du fundet mig? Ja. Jeg flyver lige op, så I kan se, hvad det er for en. Vi er i den her verden. Hvis I ikke kunne se det, så flyver jeg lige op og viser det. Og så gør vi lige noget her. Hvad fanden laver du, Steve? Hvad fanden har jeg lavet? Et kæmpe hul i jorden. Selvom vi er et hul i jorden. Men hvor skal vores senge være? Det skal være nede i hulen. Men dudes... Det ordner jeg senere. Hvad laver I, dudes? Det må I virkelig, virkelig gerne skrive ned i kommentarerne, hvis I kender Minecraft. Hvis I kan eller andet vise nogle... videoer til os. Send dem til os. Vores YouTube-kanal hedder Christian Skjoldborg. Kun på grund af min far. Han har det. Men vi bliver nødt til at... og vi har også en Roblox. Hvis I vil sende noget til os ind på Roblox, så skal vi nok lave en video med Roblox. Yep. Vi skriver GTA. Bare, GTA måske. Ja. Ja, men GTA. Meget, meget, meget gerne GTA. Men undskyld, I kan også godt få lov til at høre vores virkelige stemme, ikke, Christian? Ja, men de må godt høre vores virkelige stemme. Ja, det var bare fordi han talte lige lidt skørt, fordi han troede, at de ikke måtte høre det. Men nogle gange så tror jeg det. Ja. Altså rigtigt. Mm. Men vi går lige gang med at lave et par gange. Hey Christian. Jo. Hvad du godt, hvad kænguruen siger, når det er, han er ude på tur? Nej, faktisk ikke Herobrine. Han hopper en tur, så går han tre gange, og så skider han. Hej. Det passer. Nå, men tror du ikke, vi skal stoppe videoen? Jo. Men dudes, vi laver en video mere, hvis I vil have det, så det bliver nok i dag. Og det kan godt være, at Noob han kommer med. Ja. Så kommer Noobs med. Ja, måske kommer der det. Måske laver vi en af dem, vi kender. Men hej alle sammen. Ses. Adios.